sammen med mine bukser. Jeg er tæt og har lyst, men også bange. Jeg har sagt til ham, men han prøver alligevel. Og det har han gjort flere gange. Ja, hvad skal jeg gøre? Det er meget fælles i ham. Den, der ikke er parat. Dorte, hvad synes du det? Jamen altså, det er ligesom, jeg var ligesom desperat, da jeg skrev den, ikke også? Helt ærligt. Altså. Men det går til Frederik. Jeg har en klar til dig, det kan jo godt være, at du gerne vil lede i bukserne, men hvis du ikke er parat og ikke gider, så skal du altså vente lidt. Ja, det synes jeg ikke har. Det er godt. Det er helt ret. Nej, hvad har du sagt til dig? Hvad tænker du, når han gør det? Når han begynder på det? Først var han dog klam. Hvad synes du om denne sag? Det skal være en sidste, der kan til det, og det kan godt være, at jeg accepterer det til dig. Ja, jeg har et forhold. Godt. Hej 14-årig, eller 14 år. Vi er kærlighedspanelet er meget enige om, at det er, man skal blive enige med den anden om, hvornår det er. Du kan ikke sige, når jeg sidder lige her, ikke også? Farvel! Hej, og velkommen til Kærlighedspanelets anden spørgsmål. Hej, jeg tror, jeg er bøsse, så jeg går til mig på drengen. Men jeg har ikke prøvet at være sammen med en dreng. Og det vil jeg rigtig gerne, men jeg ved ikke, hvad jeg skal finde en drengekæreste. Det har jeg noget at sige til. Hvad med at gå på bøsse.dk? Altså. Okay, vi har til det. Ja, jeg synes, det er lige så rigtig, jeg har og det er jo helt ret. Godt. Nina, hvad siger du til den dag? Jeg har ikke rigtig noget at sige. Okay, Marco? Ja, jeg har ikke meget. Jeg har ikke selv prøvet. Julie? Men altså, jeg tænker lidt ikke godt, altså, nu er vi faktisk ikke så mange i det danske lille samfund, som der har prøvet at få den følelse af, nej, hvor kunne jeg godt tænke mig at være gay, ikke godt? Godt. Og så tænker jeg, at det er så ud i en kæmpe virke, og så bare tænker jeg, bare få lyst til at huske, at altså, det bedste, som det ikke er kommet ind til svigermor og svigerfar og gå gymnasiet sammen med ham, vel? Så er det, at Julie, ja, det siger ligesom bare. Godt. Ved du hvad, Henrik? Vi er sådan enige om her i Kærlighedspanelet, at hvis du gerne vil være bøsse, så lad være bøsse. Hvad med at gå ind på en hjemmeside, hvor den hedder bøsse.dk, der er på en altid drengkærester. Det man kan jo finde på en hjemme. Det er jo let. Ja, det er det. Hvis at du er biseksuel og så siger, så vil du gå ind på biseksuel.dk. Vi har ikke andet. Hej. Hej og velkommen til Kærlighedspanelets tredje spørgsmål. Jeg er helt væk i denne fyr, men problemet er bare, at jeg ikke ved, hvad jeg helt skal gøre. Han er dejligt, at jeg nogensinde har mødt. Jeg vil vildt gerne fortælle ham, at jeg elsker ham, og jeg vil elske ham, men jeg tør ikke. Jeg er bange for at blive til grin. Hvad skal jeg gøre? Den smat forelskede pige. Hvad med Frederik, hvad har du til den sag? Jamen, der er jo mange måder at spørge en dreng. Altså, jeg har prøvet det mange gange. Jeg har prøvet at blive spurgt over SMS, i virkeligheden, Messenger og alle de der ting, der Og i hvert fald, har du fået et snæv, inden at de var kærester? Ja. Har I haft det? Har du været Utro eller ja, mange gange. Nej, men det er Ja, hvis du får alt til en fyr, skal du spørge ham, hvis ikke du godt kan sige nej. Kevin, har du de der sag? Ja. Det synes jeg, det er rigtig godt. Både. Kan man sige det? Og man skal vente lidt. Jeg ved det godt. Ja, altså nu synes jeg også, at det er ligesom som en lille fløjsmænd. Nej, men det er en spørgsmål. Tak for det, Kevin. Nina, hvad har du fik til at sige? Altså jeg synes, det er rigtig godt kvir. Det synes jeg, at hun skal så se, om hun kommer videre med det, og så venner med sig. Det er godt. Julie, det vil faktisk sige, at dit spørgsmål vil altså gøre, at Gunhild, undskyld, Julie, jeg er totalt
eller Karlsson der selv er ikke enige om, at hvis du selv skal den hjem, så bare spring ned til ham. Så siger vi tak for Karlsson i år, og det var sidste afsnit. Hej hej!